HDBT er en ny standard, som vil nærmest revolutionere branchen. Ja, det er rigtigt. Altså standarden blev udviklet til, at man gerne vil have at skulle overføre signaler over længere afstande, og man vil også gerne have signaler af forskellige type i det samme kabel. Det er fordi, at HDMI-signalet kun kan køre 10 meter, eller hvad? Det har en standard, vi kan køre op til de her 15 meter i standardkablet. Men man vil gerne kunne køre længere. Man vil godt gøre det mere enkelt med hver enkelt kabel. Så derfor så satte man sig sammen en række af de producenter, der laver AV-udstyr, professionelle AV-udstyr, og fandt ud af, hvad skal vi have med i det her sådan, signalkabel? Og hvilken type kabel skal man anvende? Og der fandt man ud af, at man vil bruge et Cat5-kabel til at overføre alle de signaler, man gerne vil have. Og de signaler, man vil have overført via det her Cat5-kabel, det var i første omgang HDMI-signaler. Det var i anden omgang også et styresignal Astro 32. Det var noget power, som man gerne vil have med over. Power, er det strømforsyning? Men sådan et lille, tyndt kabel kan jo ikke trække meget strøm. Nej, det skulle man ikke tro, men altså, kravet var, at man kunne trække 100 watt igennem. Og det er så også lykkedes, og der er lavet nu en række produkter, som har det samme chipset. Hvilke apparater vil så have denne HDBT eller HD-base-T indgang? Det bliver storbilledprojektorer, det bliver store fladskærme, og i sidste ende bliver det nok også i husholdningen. Og det vil sige, at Blu-ray bliver udstyret med en HD-base-T-udgang, så man kan forbinde sit fjernsyn med et ganske almindeligt Cat5-kabel, som man kender fra sin computer, eller ja, de systemer, man bruger til computer. Det er nok det samme kabel, man bruger til en computer, til når man går på internettet og kører ind i en router. Der bruger man det samme kabel. Er der så ikke en risiko for, at man sender 100 watt ud på sit almindelige lokale netværk? Nej, for det er jo ikke et spørgsmål, om man sender 100 watt. Det er et spørgsmål, om man kan trække 100 watt. Så hvis ikke man har brug for det, så trækker man jo ikke de 100 watt. Så en anden ting. De 100 watt, de kører vel med 50 hertz. Har det ikke indflydelse på signalkvalitet? Nej, det har det ikke, fordi i de systemer, man kører med her, der kører man signalerne balanceret. Og vi kører jo ikke 100 watt i vekselstrøm. Det kører det jo i jævnspænding. Så det er jo, det er ikke noget, der generer signalerne. Og signalerne er balanceret i forvejen, så de er helt ufølsomme over for støj. Jamen, sådan en lille boks her, den kan vel ikke klare alt det udstyr, man kan have i et stort konferencelokale? Nej, det er rigtigt. Sådan en boks som denne her, den kan klare de mest nødvendige ting til at styre et fjernsyn, og måske styre lidt lys op og ned. Men skal vi have et større lokale, så går vi over og skifter boksen ud til en, der er væsentligt større, har væsentligt flere ind- og udgange. Den har Astro 32, flere Astro 32 indgang og udgange. Den har flere relæ uden og indgange. Og i øvrigt, så kan man også med sådan en boks her, kan de daisy change. Så hvis man har brug for flere styreenheder og skal bruge flere enheder til at styre, så kan man sætte dem i serie med hinanden og af den vej styre flere enheder. Men det vil sige, at det er sådan en slags matrix? Nej, det er, at man kan daisy change, så man simpelthen, hvis der er to Astro 32 indgange på sådan en her, så kan man sætte en ved siden af, så man får fire Astro 32 udgange, og det kan man så bruge til at styre projektorer, skærme og alt, hvad der styres af Astro 32. Og man har nogle relæudgange også, så man kan styre lyd og man kan styre lys ved hjælp af nogle relæer. Og alt sammen kan styres via iPad'en eller smart-systemet. Men jeg skal lige forstå, hvis man nu har to projektorer og to Blu-ray-afspillere koblet til, kan man så via denne boks bestemme, at Blu-ray-afspiller 1 skal gå til projektor nummer 2? Det kan man sagtens, fordi det man gør med denne her boks, det er, at man styrer en matrix-switcher for eksempel. Og alle Kramers matrix-switcher har Astro 32 indgange. Så når man programmerer sit system, så programmerer det på sådan en måde, at man styrer en switcher, eller man styrer en matrix-switcher, og så kan man rute alle signalerne lige nøjagtigt derhen til, hvor man gerne vil have dem.